I denne video vil vi bevise regnereglen for sum og differens. Så lad os få skudt det hele i gang. Sætningen øverst er den, vi gerne vil bevise. Forudsætningen for, at denne sætning kan være sand, gælder to ting. Den ene er, at f parentes x plus h minus f af x over h går mod f mærke x, fordi h går mod 0. Det samme gælder for g parentes x plus h minus gx over h går mod g mærke x, fordi h går mod 0. Og vi kan så bevise det her ved tretrinsreglen. Vi kan starte ud med at finde delta y. Og det gør vi ved den allerede kendte forskel for delta y, hvilket er f parentes x plus h minus f af x. Nu sætter vi så vores regneregel, vi prøver på at bevise, sammensatte funktion, vi prøver på at bevise i forskriften for delta y. Dette udtryk kan så udvides til f parentes x plus h minus f af x plus minus g parentes x plus h minus gx. Og det var så første trin. I trin 2, der sætter vi delta y over h for at finde en mulig differentialkoefficient for sum og differens. Funktionen f plus minus g. Denne brøk kan man så dele op i to, for at gøre det nemmere for at finde differentialkoefficienten for f og g. Dette var så trin 2 fra tretrinsreglen. I trin 3 lader vi h gå med 0, og i det vi gør det, så kommer forudsætningerne fra tidligere ind i spil. Ifølge forudsætningen så vil denne brøk gå mod f mærke x, og denne brøk vil gå mod g mærke x, når h går mod 0. Nu har vi altså fundet grænseværdien for differentialkoefficienterne for f og g. Ud fra denne grænseværdi får vi, at vores sætning er bevist.